Så har vi fået headset hjem fra den tyske producent Miltech. Headsetet har individuel hørejustering på begge sider. Du kan skrubbe ned for styrken af, hvor følsom den skal være på hver øre hver for sig. Headsetet har mikrofoner foran, så den registrerer høje lyde, som f.eks. brag fra pistolskud eller granater. I bunden af headsetet har den AUX-indgang, hvor du kan tilslutte f.eks. en radio eller en telefon. Headsetet kan justeres på hver øre hver for sig, sådan så den passer alle størrelser af ansigt og hoveder. Kopperne på headsetet her kan tages af og skiftes. Den er fuldt kompatibel med MSA Sorgen, så du f.eks. kan få gelépuder på. Alt i alt er det rigtig lækkert headset til prisen. I kan læse mere om headsetet inde på vores hjemmeside.